sees vi i hallen. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Når legen den kombineres kan med sundhedsrådene for alle mand. Og sved på panden giver latter og grin, så ender en hård dag jo med at blive fin. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Når børn de er aktive, så er det fedt. Og med et hvert medlem, så rykker det lidt. Så kære forældre, tag nu og vis vej. Der er jo også et hold til dig. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Hvad idræt gør for dit velbehag, kan hurtigt mærkes fra dag til dag. Og tredje halvleg, den er et hit, for snakken går både bredt og vidt. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Badminton, fodbold, håndbold og tennis, yoga og basket og gymnastik, volley og svømning, ridning og fitness, plus alle de grene der ikke er nævnt. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Så pak nu tasken og kom afsted, og husk at tage din nabo med. De øger jo Danmarks sundhedsprofil, når alle kører den sunde sti. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Ses, så ses vi. Ses vi i hallen. Ses, så ses vi. Så ses vi i hallen. Så ses vi i hallen.